some shit, man. Yep, though. Oh, fuck! I can't get freaking shocked, man. Oh my god, jeg fik et chok. Holy shit. De er nede i, de er nede i tunnellerne. Shit, jeg fik et chok. Der er også en, der kører rundt her. Satan, nå mig. Jeg er så sønne. Åh, sat! Fuck! Jævlig. Det var altid en sygt pige. Oh my god.